Nu skal du se Vinterlivs knætræning. Jeg har samlet 5 øvelser, nogle pilatesøvelser og nogle yogaøvelser, alle sammen med henblik på at give dig rigtig stærke knæ. Du kan lave dem ude på en kold solrig dag som den her, eller du kan lave dem hjemme i stuen. Og det er alt sammen med henblik på at forebygge skader, når du er ude i sne og is. Og det er altså ikke kun til, når du er ude på skituren, det er også, når du stiger ud af din bil, går til bussen, ud at lunde en lille løbetur, eller ud at cykle. Vi starter med sumobryderen. Du stiller dig ud som en sumobryder, langt imellem benene, lige linje ned igennem benene, rank ryg, og så kommer du op på tæerne herfra. God balanceøvelse, den træner alle musklerne fra lægge op til ballerne, og ryggen faktisk også. Og så er det samtidig en balanceøvelse, så stå lige i nærheden af noget, du kan holde på, hvis du skulle få overbalance. Du kan også gøre den sværere ved at tage hænderne på ryggen, læne dig fremad, ændre dit balancepunkt, og så kan du endda lave hæleløft herfra og gøre det rigtig svært. En squat op ad en god fast væg, der ikke flytter sig som denne her. Du sætter dig med halebenet, skulderbladene og baghovedet op ad væggen, og så tager du tid på, hvor længe du sidder her. Det er en rigtig god øvelse for lårene, og derfor også for knæene. Du vil selvfølgelig kunne blive siddende her længere og længere, jo stærkere du bliver i dine ben. Superflyeren, hvor du stiller dig på det ene ben, lige i nærheden af noget, hvor du kan gribe, hvis du mister balancen. Du trækker dit andet ben op bagtil, strækker armene op over hovedet. Så bliver du stående her i noget tid, og du skifter hele tiden fra ben til ben. Så er der sprællemanden, som er en rigtig god balleøvelse. Du finder en bænk eller et cykelstativ, som jeg har fundet, strækker dig ud og bliver en lang planke her, og så løfter du det øverste ben herfra. Så er der skorpionen. Den træner også baller, og den træner i særdeleshed også din baglår, og det er altså med til at give dig stærke knæ. Du bliver ved din bænk eller dit cykelstativ, og så løfter du benet op, holder både knæ og ankel flexet, og så presser du benet opad herfra. Det var det. Det var 5 gode øvelser til stærke knæ. Det behøver ikke at tage mere end 10 minutter, og det kan jo være i forbindelse med, at du alligevel er ude at løbe. Og det kan selvfølgelig også foregå hjemme på stuegulvet i varmen.